Jeg er på Langeland, på vej over til østkysten. Og her, der skal jeg mødes med Martin i forsøget på at fange den helt store overspringer, som netop østkysten er kendt for i vinterhalvåret. Om forventningerne bliver indfriet, må tiden vise. Men det er helt store chancer, det er der i hvert fald. Jeg glæder mig rigtig meget. Goddag, Martin. Goddag, goddag, Thomas. Godt at se dig. Og i lige måde. Tak. Tænk et vejr, mand. Ja. Ja. Det er jo ikke til at se, at det er vinter i dag. Nej, det er bare nydeligt, mand. Ja. Og vinden er rigtig, og det hele ser bare rigtigt ud. Jeg har godt nok glædet mig til det her fiskeri i dag. Men ja. Hvor er det, vi er henne? Vi er på noget, der hedder, ja, vi kalder det for Killemosevej. Det ligger lige syd for Spodsbjerg. Ja. Langelands østkyst, som jo fisker bare rigtig godt her om vinteren. Det er jo her, man skal finde sølvtøjet for alvor. Saltindholdet hernede, det er en lille smule lavere end længere nordpå. Så mange gange så trækker havørnene hernede af og jager hernede, fordi de trives altså bedst, hvis saltindholdet ikke er alt for højt. Okay. Så derfor er Langeland utrolig kendt for noget godt vinterfiskeri. Ja. Lige det, der kendetegner her, Thomas, eller det, der trækker mig lidt hernede af, det er, at der er to drænrør, som pumper noget ferskvand ud her på i højre og venstre side. Og det gør altså, det trækker havørnene lidt. Mange gange så står de lige omkring drænrørene der, så det er der, jeg satser på, vi finder dem. De teknikker, vi kommer til at bruge i dag, Thomas, det er sådan generelt det, man bruger på hele østkysten. Pak let, ud og gå nogle kilometer, opsøge noget vand. Jeg lå også mærke til, da jeg kørte herned, at der er jo den der ene hovedvej, og så er der en masse små veje ud til kysten. Ja. Det gør vel også, at det er lidt langt lige at skifte plads derhen ad, hvis man... Ja, der er sådan en god lang køretur for at komme 2 kilometer længere ned. Ja. Du kan næsten gå derned hurtigere. Ja. Så det er klart, det vi gør. Søger noget vand af, de kan lige godt være her, som de kan være dernede. Og der bliver bare fanget nogle ordentlige basser hernede, så... Det skal vi også gøre i dag. Ej, jeg håber da, at du kan vise mig et par af de pæne fisk i hvert fald. Forholdene ser gode ud i hvert fald. Vandet er lidt krumset. Jeg har lige været nede og snigkigge lidt. Ja. Men ellers så ser det rigtig fint ud. Men nu må vi ned og kæmpe med det. Lad os hoppe i grej, Thomas, og komme i gang, mand. Ja, jeg henter lige det sidste. Det er super. Martin, jeg har jo valgt at satse på sådan en lille 10 grams med sildeblink her. Ja, sådan en gammel klassiker der. Ja, der lige... Den går nok heller ikke helt galt i byen, den der. Med lidt solskin og lidt blinkeri i det lidt beskidt vand der. Ja. Jeg har sat gennemløber på, Thomas. Ja. I en hvid farve, sådan 13 grams, som også lyser lidt op i det beskidt vand der, så de kan se den. Og så er hvid jo altid en god vinterfarve. Ja. Jeg synes bare, vi skal gå ned og klø på dernede, Thomas. Ja. Og jeg tænker bare, at vi starter bare lige nede foran her. Ja. Så fisker vi til højre derhenad mod det drænrør, som vi snakkede om. Og så ser jeg an, hvad der sker, og... Så kan vi prøve at fiske den anden vej, hvis der ikke sker noget. Ja. Ja. Og vi holder også på land. Vi holder også på land, ja. Det er bare ned at give den gas. Det prøver vi. Ja. Det ser lækkert ud. Ja, det ser godt ud. Så kommer vi i gang på østkysten af Langeland. Det er vinter, og det er en drøm om den store fisk. Vestenvinden er jo absolut nummer et, fordi Langeland har bare en tendens til at... virkelig, virkelig blev beskidt meget, meget hurtigt, hvis vinden den er for nordlig eller den er for østlig. Man skal i hvert fald holde lidt øje med vinden, inden man tager herned, fordi man kan risikere at komme ned til noget virkelig, virkelig meget beskidt vand. Tid og ofte er det ikke optimalt på mange andre pladser at have alt for stille vand, men hernede går det ikke så meget. Hernede skal det være sådan. Jeg har valgt sådan et gennemløberblink i dag. Sådan et ikke alt for tungt et, så man kan fiske meget, meget langsomt. Min teori det er i sådan noget lidt grumset vand her. Så behøver det ikke gå super stærkt. Du kan lige se sådan et kast på helt på langs af kysten her. Meget, meget tæt på land. Fordi det kan være, det er svært at se lige på filmen, når vandet er lidt grumset her. Men det er meget, meget dybt helt ind under land her. Og mange gange så trækker de lige langs den der tankplant, der er derude. Eller tankstræk, der er derude. Mellem sand og... Ja, der kan du bare se. Der var den der. Tommel Omsen! Sådan, Martin. Du lægger hårdt ud. Det er bare en lille fest, det her, men den var der, og det var sgu fedt. Den lige hugget. Det var en god start. Det var ikke nogen kæmpe, men... Nej. Men den er der. Et kast helt langs på kysten her kan være effektivt. Nu er der jo ikke nogen pragtfisk, og det er ikke dem, vi leder efter her, men... Nej. God bonus. Og så er det ud med den. Sådan. Jamen, vi er i gang. Prøv at tage et kast ned, Thomas, helt tæt på kysten der. Ja. Du kan næsten se den der mørke plet derinde, der var lige derude over den hukket. Okay, jamen det prøver jeg lige så. Det er det, der er det sjove og spændende fiskeri.
Det er jo ikke altid de lange kast ud af, der gør det. Nogle gange kan fiskene gå helt ind foran, som Martin lige viste her. Vi har måske fisket en 5-7 minutter nu, før Martin fik den første fisk. Og er der en, så er der nok også flere. Bunden her er jo sådan en hård bund med store sten og kløvertang og med sandpletter ind imellem, som de kan stå og lure på med småbyttedyr, der trækker ind over. Virkelig havret terræn. Hvis jeg går for langsomt, Martin, så kan du bare hoppe foran. Nej, det går fint. Det bliver lidt spændende nu, fordi nu kommer vi ned til et område, hvor jeg lige før så lidt aktivitet i overfladen. Det kan være en stim havret, men det kan også være nogle af de regnbuer, der ofte slipper ud her i vinterhalvåret. Hvad fanden er det, der sker derude? Jeg tror kraftedeme lige, det var dig, der havde sådan en bivul efter, Thomas. Men det var bare en grøntsagsbutik. Ja. Har du fisk, Thomas? Ja, og Martin, hvad hedder det, 15 meter bagved, der var en mere op. Var det det? Ja. Fedt, Thomas. Fedt. Kanon, mand. Samme størrelse som din, Martin. Ja. Fint lille længe. Ja, lige før den holder målet alligevel. Selvom det selvfølgelig er fisk, der er større end det her, vi går efter, så er det dejligt at mærke fisk. Jeg må hellere få den sat ud, så jeg kan se, om jeg kan fange nogle af de lidt større derude. Fedt, Thomas. Sådan. 10 minutters fiskeri, jeg tog i. Ja. På land. Det er godt. Det kan ikke gå helt galt. Det kan det ikke. Nej. Hey, der var fisk efter her. Nej. Det var en god hvivl, det var. Det var en rigtig god hvivl, der var efter. Kom så. Kom nu. Det er satanede spændende, det her. Når man kan gå og jagte stimerne sådan her fra kysten af. Man ser jo mange ting, når vandet er stille, altså. Og det gør bare hele oplevelsen større. Og det gør det jo særlig fedt på den her plads af. Man vil jo gerne feste den i frelandsvind. Så man får det her blanke vand hen foran. Det er hammerfedt. Det får jo hjertet til at banke. Og så bliver næste kast rimelig spændende. Om man så kan få den til det igen. Kom så. Så er der fisk. På the nasty little one. En meget lille en. Du bliver ved med de små der. Ja. Og du ryger ud i havstokken igen. Så. Det går sgu da lystigt. Perfekt. Thomas, nu er vi jo nået op til bundgarnspælene her. Det er sikkert fin fiskeri dernede af, men jeg synes faktisk, vi skulle prøve at vende om og så prøve at gå ned og fiske på den anden side. Der er sådan en fin bugt dernede og et lidt lavere stykke. Og se om det er dernede, den store gemmer sig. Det lyder som plan. Ja. Hvor satan så, mand. Det var en god vivl at have med inden og vende der. Og det var med helt ind i havstokken. Ja. Nyt. Så er vi tilbage, hvor vi startede, Thomas. Jeg synes, der er vandet begyndt at klare lidt op. Ja, det er begyndt at klare det. Nu gik jeg med sølv før, stadig med en rød ryg, og nu tager jeg så kårudgaven på. Det jeg lidt går at holde øje med, det er, hvad Martin er på, så vi ikke fisker med præcis det samme. Og i den forbindelse, så kan man jo også sige, at sådan en stræk som det her, vil det jo heller ikke være helt dumt at gå en tuefisker og en spændfisker. Der var den der. Så var der fisk igen. Nej, det er bare en lille igen. Det er bare endnu en lille grøntænder. Ja. Woohoo! Men der kan jo sagtens lige pludselig være en stor ørn. Ja, op igen. Vi strander den lige sådan her. Shit. Den kom, jeg havde drejet en omgang på hjulet, så huggede den. Okay. En havret til den lille side, men bedre end nul. Ja. Så den får friheden lige her i havstokken. Sådan. Så. Fedt. Jamen, så var der en mere i kassen. Ja.
Det var godt nok, Thomasen. Skal vi bare lige have... Nu skal vi fandme finde den store basse. Ja, det bliver vi nødt til. Det må være her, den gemmer sig. Men det er godt lige at krydre ventetiden med nogen. Ja, ja, ja. Nu selvom vi går og rammer en masse små grønlænder her, så skal man ikke lade sig skamme af det. Fordi der kan virkelig gå nogle store basser imellem de små. Så det er bare om at klippe på. Som man kan se her, så er bunden skiftet fuldstændig karakter. Nu er det mere sand, vi går og fisker over med små tangpletter på, hvor modsat før, der var det bare kløvertang hele vejen ud. Jeg kan godt lide at gå og fiske over sådan noget her. Her der kan man gå og fiske og lægge nogle små teorier på nogle små pletter, der er derude og sige, derude der bør der stå en, og det er sindssygt spændende, og mange gange så virker det altså. Hvis du kan få dit blink til at ramme ud over nogle af de lidt større mørke pletter. Lige der har vi dræneafløbet, så det er altid sådan et sted, man lige skal stoppe op og give nogle ekstra kast, når der kommer lidt ferskvand ud. Jeg får en ind over det her nu. Så, der var en god en. Vi lander den her. Way. Den er sådan set rigtig fin. Fedt! Hold kæft, man, den kom bare ud af busken. Fuck, det er fedt, mand. Det var bare fyrende ind fra stenen af det. Ja, nogen fisk, mand. Prøv lige at se. Det er en fin vinterfisk. Ikke nogen kæmpe, men det er sådan en, der gør sig godt hjemme i køkkenet i hvert fald. Sådan, Martin. Noget større end de andre. Så det var kanon, mand. Den her, den underbyggede bare alt, hvad vi har snakket om med at gå på land. Den huggede næsten på land. Ja. Altså, den kom bare i en stor bule. Flyvende ind på sandstranden og to blinker lige helt mundfuld. Stærkt, mand. Ja, det var stærkt, mand. Så Martin, så er vi vist også fordelt den forrest. Ja, det må være nu, Thomas. Ja. Vi står på leverpostejsmad og får lidt energi på. Ja. Det var sgu fint lige at få sådan en. Ja, for helvede. Det er satme også en fed plads, det her. Den er bare fed, ja. Ja. Sådan er det jo bare på hele Langelands østkyst, det her. Ja. Nok noget, der minder om 70 km eller sådan noget. Lækker kyststræk. Så der er der rigeligt at gå i gang. Der er rigeligt at tage fat på. Nu har vi snakket meget østkysten i dag, men hvad har Langeland ellers at byde på? Jamen, Langeland har jo den lange strækning her på østsiden. Så har den nordspidsen deroppe, op ved Hov Fyr, som er en kendt havredeplads også. Ja. Og længere op endnu, spidsen deroppe, hvor man kan leve ind i makrelfiskeri, hornfiskeri. De fanger masser af flade deroppe fra land af, og så har du det lidt mere dramatiske sydpå. Guldstav og Kelsnor og Fyr, som er sådan lidt mere dramatisk kyststræk med kæmpe store skrænter og store rullesten og dybt vand og fanger godt med havret dernede i den grove kaliber. Torskfiskeriet er godt dernede om vinteren, og så Langeland har helt vildt meget at byde på. Så er der hele vestsiden, som jo også er havredfiskeri i topklasse. Så Langeland er helt klar ved at besøge. Det lyder bestemt sådan. Jeg er i hvert fald solgt. Ja. Men Martin, tak for en god dag. Det siger jeg også, Thomas. Det har været super hyggeligt, det som altid. Jeg har drømmen om den store, Thomas. Den lever stadig. Lad os se at komme hjem af og få pakket til næste tur.